Mit navn er Mikkel Hansen. Til daglig lever jeg at spille håndbold i PSG håndbold og på landsholdet og så videre. Jeg har en stor kærlighed til kunst. Men kunst det giver mig en distance til, hvad jeg laver til hverdag. På en eller anden måde fungerer det som et frirum. Min idé bag Artland Art Club er, at nye, måske lidt yngre samlere har mulighed for at købe et rigtig, rigtig godt værk. Jeg har valgt Søren Seier, fordi jeg synes, han er ret interessant. Først og fremmest har han haft nogle ekstremt interessante shows her de seneste år, men jeg synes også, at han er en upcoming kunstner, som jeg tror, der er mange, der vil sætte rigtig meget pris på.